Oh shit. Oh shit, jeg er på level menuen. Oh my Bro! god. Bro. What? Ja, hvad mener du? Jeg var på 2 ud 10. Sådan! Jeg var bare glad. Jeg var langt, og så er det Holy sådan... first attempt. Jeg fik 12 på min første attempt, what the fuck? På Koldsved. What? Jeg er på Torsion. Første attempt til Zero, jeg fik 12%. Oh, W. Det er lidt unfortunate, det har været banger flugten fra Zero. Okay. Er den free efter 12 eller hvad? Nej. Jeg Det er fik ikke faktisk død ikke her. først et cube i folk, det er bare lidt spil. Nej. What? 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 Jeg troede, jeg døde, og så overlevede jeg. What? Fluggede du den? Ja! Nej. Nej, det er ikke kun det. Nej.